Ja, selvfølgelig skal jeg også hjælpe sådan noget. Dammit!
sådan klarer man den. Vi tjekker, om der er noget mad herinde. Ja, så skal jeg da lige slås fyldt af. Det skal jeg da. Så tager vi lige den næste her. Jo, han er den sidste herinde. Jeg skal fandme finde noget at få mit liv op med. Nice, energi. Drikke hot chops. Dem nipnapper vi da lige. Er du død? Ja, det er du. En snackbar, så er vi på fuld liv. Sådan. Så kan vi komme videre. Nu skal jeg bare lige finde døren ud. Den er her. Og så lukker vi. Ja. Det var det rum. Går vi der videre til den næste. Ja, hvad er vi der? Er det, så er der flere zombier. Ja. Slap af. Læg sig. Level up. Oh yeah. Bitches. Snack og det, hvad jeg skal bruge mine, for jeg har fuldt liv. Sådan det. Det kan jeg. Hvad er vi lige ninja? Så skal jeg bare ned her. Lille ninja igen her. Læg så. Læg så, totalt. Sådan, så totalt besejret af en totalt fed ninja her. Batteri. Repair upgrade. Åh, jeg skal lige lade mig her. Den der. Ja, ja, ja. Helt op. Helt op, ja, ja. Helt op, ja, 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 ja. Sådan der. Så har vi ligesom repareret alt, vi har. Går vi videre. Slap af. Gå væk. Så bestemt.